Her ser du smagen af et æble. Fra naturen er et æbles smag sammensat af hundredvis af forskellige smagsgivende ingredienser. Lad os kalde dem byggeklodser. Når vi skal designe en æblesmag, tager vi et æble, skiller det ad og analyserer de enkelte byggeklodsers særlige smagskarakteristik. Faktisk er kun ganske få af klodserne essentielle for smagen, og derfor består en del af processen i at udvælge netop de klodser, der kombineret giver den helt rigtige æblesmag. Disse byggeklodser udgør grundstenene i smagen. Det kan for eksempel være trans-2-hexanal, som smager grønt, ligesom for eksempel et friskt bøgeblad. Eller etylhexanoat, som giver en frugtig smag, lidt hen af ananas. Eller hexylacetat, som smager i retning af pære. Eller cis-3-hexenylacetat, som smager som nyslået græs. Ud fra disse smagsgrundsten kan vi nu bygge smagen op, og så står vi med en tro kopi af den naturlige æblesmag, bare 500 gange mere koncentreret. Denne koncentrerede æblesmag kan nu anvendes i for eksempel is, cider eller slik. Og på samme måde designer vi en lang række spændende smagsoplevelser, baseret på naturens egne opskrifter.